Halløj, det er Simon her fra Dit Havelund igen. I den her video går jeg lidt dybere ned i programmeringen af SoundSwitchen. Det er nok for den lidt mere nørdet, hvis man kan sige det sådan. Det er for ham, der vil lidt mere end bare lade det køre efter de færdige programmer, som er inde på SoundSwitches software. Jeg har tænkt mig at gå ind og kigge lidt på movement og på de forskellige chases og så videre, man kan sætte op på sine lamper, og på den måde få lidt mere ud af det, end man ellers vel med, hvad kan man sige, standardprogrammering. Men lad os prøve at kigge ind i det. Jeg starter som sædvanligt ud her ved, at vi har vores hovedvindue, når man har åbnet SoundSwitch, og der skal man selvfølgelig bare klikke på Edit, der vil gerne ind og lave noget omprogrammering eller ekstra programmering, om man vil. Man klikker hernede i højre hjørne igen på A, og her der kommer alle mine banker frem, som er forprogrammeret. Jeg vælger egentlig bare bank 1 i det her tilfælde. Man kan jo tage den, man nu synes, hvad kan man sige, synes mindst om, hvis det er sådan det er. Og så kan man jo lave om på den, hvis man har lyst til det. Det jeg kommer ind omkring her, det er omkring effekterne herovre, hvad man får ud af dem, og hvad man kan derinde. Og så kan det også være, at vi kommer lidt omkring igen, positions og noget. Men det giver lidt sig selv, når man kommer ind omkring effekterne, og movement i hvert fald. Så vi starter med at prøve at kigge på det. For ligesom jeg op, så har vi jo stadigvæk vores master liggende hernede i bunden med de forskellige farver og lysidentitet på og movements på de små pile hernede. Hvis vi nu har, for eksempel jeg har de to heroes med, som man kan se her bagved mig, og igen, og de to LED, så har vi egentlig et meget sjovt udgangspunkt. Hvis vi går ind i herover til venstre og kigger på effekterne, det er jo så dem, man kan lægge ind over bjælkerne her, og hvis man egentlig vil klikke på de her, så kan man højreklikke, og så kan man se den første lysbjælke her, det er jo color, og den næste er strobe-effekterne, man kan lægge ind, og så har vi til sidst movement, og selve identiteten i lyset, det er så den, man får heroppe, og så selvfølgelig han er sin bitrates. Hvis vi starter med at tage en, for eksempel vi kan bare tage den her hero, jeg lægger den her, og når jeg markerer den her, så er det simpelthen fordi, så vil jeg have den til at gøre det i hele loopet, altså de 16 loop, der er derhen, og man kan også bare sige, okay, jeg kommer til at køre det halve, hvis det er det, man har lyst til. Når jeg markerer lampen, så tror jeg nok lige, at jeg vil rykke min tidslinje lidt for at få lidt mere effekt på, så man kan se, hvad der rent faktisk sker. Nu ligger vi lige ud der, nu har jeg bare rykket et sted hen i min tidslinje her. Og herinde, der kan man så lægge, for eksempel har man color her, hvis man vil have random color på, jamen så kan man jo trække den ud her og lægge herude, og så bliver man så sporet igen her. Jeg skal lige skrue den over for den anden skærm. Hvor ofte den kører de her random, og vi kan bare tage i en fjerdedel bit grid her, så siger vi OK, jamen så har den, kan man på den måde lægge nogle nemme farver ind på den. Og hvis man vælger selvfølgelig begge lamper, hvis det skal gøre det lidt nemmere at se det, jamen så kan man sige igen random color, træk den her ud, og så får vi lige samme spørgsmål igen. En fjerdedel, så OK, så har vi den der. Som se, nu kører de faktisk ikke engang den samme farvekombination, fordi at man har lavet den her random ting. Masteren hernede, den er sådan set overstyret nu, det vil sige, det de farver og det der ligger hernede på masteren, det er ikke det der kommer til at se, men det man har valgt at lægge ind over heroppe, det er ligesom det der overstyrer masteren. Vil man have det væk igen, jamen så er det ligesom med alt andet, så kan man clear det, og så er man tilbage og har masteren. Så hvis man ikke piller ned i masteren, så ændrer man jo sådan set ikke noget, så kan man lave alle de ændringer man vil heroppe i de forskellige lamper. Det kunne også være, at man prøver lige at markere dem igen. Så tager vi den anden, så siger vi color chase. Den lægger vi også derude, trækker derud. Og skal lige have den her med, det er sjovt, den smider den over på den anden skærm, hvor jeg sidder og filmer. Når man har color chase her, så kan man igen gå ind og vælge her, ved at klikke på farve 1, man have. Men hvis vi siger, at det skal være en lyserød, det er den vi går med, vi kan også tage en rød her. Siger apply til den, og så den blå over. Den kan vi bare lade stå på den blå, og sige apply. Og så bliver jeg så spurgt her igen, hvor ofte den skal chase den. Vi kan lægge den på en halv den her gang. Og så har vi, hvad vej den skal køre den. Vi siger bare forward, og så siger vi OK. Og bum, så har man simpelthen rød, blå, rød, blå, rød, blå derhen.
Og i og med den chase, så laver den skiftet modsat. Og du kan prøve at trykke play her. Så har vi rød-blå skift hele tiden. Det er klart, at der er også nogle farver indimellem, men det er simpelthen fordi, det er et farvehjul. Har man nu haft en wash, så har det været anderledes, så er det ikke blevet farven med det samme. Går lige tilbage her til startpunktet igen. Jamen, det var lidt omkring color. Der ligger også noget mere color hernede. Color palettes, det er faste farver, der er lagt derhen af. Hvis man vil have rigtig mange på, så kan man klikke dem ind og trække dem ind ligesom nøjagtigt sådan. Og i Chase, der har vi mulighed for at lave den der lidt mere, hvad kan man sige, gamle lysshows musikstyrede funktion, hvor man har forskellige lamper, som lyser på forskellige tidspunkter. Det kan jeg lige vise ved her, at man simpelthen trækker ud. Og det kunne også godt være, at man kun vil have det halve af det til at køre sådan, og resten det skal bare køre som almindelig med fuld lys på. Så kan man bare vælge det her, og så siger man forward chase, vil vi gerne have på. Og vi skal lige have den her trukket med over, der hedder effektpulsen. Hvornår skal den komme? Den sætter vi bare til at komme igen for en fjerdedel. Så ligger den der, og hvis vi så trykker play, så kører lysshowet efter, at man får den her effekt, hvor at, det ligesom, den skyder nogle stråler ud, i hvert fald på hovederne, og så forskellige, samtidig med at der er movement på, og det giver en utrolig fed effekt også. Den her måske lidt mere klubbede vibe ting, hvis man kan sige det sådan. Og så kommer vi herhen igen, så er der egentlig bare fuld lys på, og farverne de kører så derudad. Den kan man også fjerne her, hvis man ikke vil have dem med, så man har farven ned fra masteren af. Pause lige på tilbage, og tilbage igen her. Så er vi ind tilbage i farvepaletten. Der ligger forskellige chase dernede, man kan lægge på efter behov, og hvor vildt det skal være, man nu synes, der fungerer bedst for en. Så er der positions, der er random position, der kan man også trække den position ud og lægge ud i, ud på de her moving heads. Gør man det, jamen, så får man, hvis vi nu markerer den her, så får man nogle andre random, vi siger random position, og der får vi igen her, hvor langt det skal være, hvor mange vil vi have i hele tidsforløbet herhen af. Vi kan sige, at vi vil have 8, så lægger vi 8 ind her. Eller for hver 8. er det jo, den ligger ind, og vi har et, her der får den stage right, og her kører vi så i, skal vi se, hvad man valgte, det er den lyseblå, den kan man se hernede, det er den der DJ Booth. Det er også en mulighed at gøre, hvis man vil det, og vil man have den væk igen, så kan man clear den her, sådan, jeg tror måske farven, vi fjerner lige farven herop, clear, så er vi helt ren og tilbage igen, hvor vi startede. Så skal vi lige have den næste hernede, den hedder så strobe. Jamen, har man også strobelys indover, så kan man selvfølgelig også gøre det. Det er fuldstændig det samme, man gør. Man trækker ud der, og så siger man, jeg vil have det der. Strobe chase, jamen så lægger man den her ud, og så får vi mulighed for, hvad siger den så. Så skal vi selvfølgelig have mere end en lampe for at få den effekt her, og så vælger vi 2. Gør vi det. Og så siger vi strobe chase, og lægger den ind, og så får vi nye muligheder for at vælge. Og i det her tilfælde, vi tager bare den på en halv igen, og siger OK, og lige trykker play. Så får man forskellige strobelys ud af lamper det på forskellige tidspunkter. Og her der er det så sådan, at man lige har sådan 3 skud, og så stopper den igen, og 3 skud og stopper igen. Vi går tilbage. Det var lidt om strober, og så har vi drops. Det kan have sådan nogle deep blue drops, man kan lægge ind. Det er igen nogle faste effekter, der ligger ind. Man kan prøve at trække den ind her, så får man, trykker vi play. Der er så valgt med det der, man kan sige, den der stiblerlinje gør jo, at man får det her hakket belysning, hvis man synes om det. Det er nok lige det, jeg synes er fedt. Det kan da godt være, hvis man har epipleksi, man bliver lidt presset her. Vi går lige tilbage igen. Ellers så er der bare forskellige drops derinde. Build-ups, jamen det er så den anden vej jo. Hvis vi siger, at vi vil gerne have noget, der skal bygges op, jamen så kunne det være her, man lader det ind. Så får man den her, hvor man ligesom får mere og mere lysudbytte af den blå. Man kan se nu deroppe bagved mig, der skulle stige i intensiteten. Og tilbage igen.
Ja, og den næste, som vi skal kigge ind i, det er movement. Den kunne godt være lidt mere interessant at have den på. Nu har jeg jo lige valgt mine hoveder her igen. Vi tager bare det område her, der lægger vi noget movement ind på. Der er så alle de her movements, som er lagt ind fra SoundSwitch. Så man kan jo ikke rigtig gå ind og så sige, nu vil jeg have kun movement i et bestemt hjørne, hvis det var det, man ville. Altså det kan man godt, men det er jo ligesom, man kan sige, de bevægelsesmønstre, der er lagt ind. Jeg kan ikke se, hvad man skal bruge andre eller flere til, end dem, der ligger her. Der ligger 8-taller og vertikalt, horisontalt og cirkler osv. Der er sådan set lidt af det hele, man kan bruge, men det er jo klart, at hvis man er helt vildt kredsmæssigt lys og skal lave en større sceneopsætning, så er det nok ikke det her, man skal bruge, men det her, det dækker i hvert fald langt de fleste behov inden for det mobile. Lad os prøve at kigge på det her movement. Hvis vi gerne vil have noget circle ind, så trækker vi den over, og så får man noget circle ind. Det kan man ikke sådan lige bare se, enten bjælken hernede, eller den bliver grå. Og hvis man igen markerer her, og så siger, hvad er det, så kan man gå ind og så sige, Apply Movements Effect. Herinde, der kan man igen vælge yderligere, hvad for en effekt man vil have, hvis nu man har fortrudt det, man lige trykket på. Nu holder vi os lige på circle her. Så kan man sætte den til at køre forlæns og baglæns, og man kan også sætte det sådan, at den ene lampe kører forlæns, og den anden kører baglæns rundt i cirklen. Jamen, så får man i hvert fald noget super effekt ud af det også. For ellers så som udgangspunkt, så kører de jo efter masteren, og det er i hvert fald samme bevægelse hele vejen rundt. De kan godt køre for skudt, men det er stadigvæk samme bevægelse. Herinde der er en mulighed for at ændre i 16 på, hvornår den skal starte, og hvornår den skal, hvad kan man sige, hvor tidslinjen slutter. Så kan man godt sige, at man vil starte med at lave en lille cirkel, og så vil man køre den større, når man kommer længere hen. Og så har man selvfølgelig speeden, hvor hurtigt skal den køre med den her cirkel, skal den køre det fra starten af. Er det 50% eller er det 100%? Det er jo fuldstændig valgfrit. Det kan man så sige apply, og så kan man så sætte den til at køre. Og her der kunne det måske være fedt med noget visualizer, som jeg nævnte tidligere. Det kunne man altså godt savne lidt, når man skal programmere det her. Men igen, det er næsten så enkelt, så altså, det er jo klart, at man kan ikke se, hvad man laver, og så er man nødt til at sætte sit lys op. Det er sådan, det er. Medmindre man er en lidt større height til at få sat noget visualizer op, man vil betale for nogle visualizer abonnement, som man også kan, så kan man måske gøre det som relativt nemt, men det er stadigvæk med abonnement, og det synes jeg ikke lige, jeg vil betale for det her i hvert fald. Jeg sætter bare et par lamper op hver gang, og så synes jeg, det fungerer rigtig fint. Så har jeg lige en bonusinfo, det er, nu har jeg lige prøvet at lave en opsætning om, hvor jeg har sat en LED bar op, som man kan se hænger på mit stativ om nu her. Og der er det sådan, at hvis man har sådan en fyr, og man synes, man godt har med ud, så er det jo, den kan køre både i den, jeg har her, den fra DJ World, den kan både køre i 10 channels mode, og så 112 channels mode. Hvis man kører den i 10 channels mode, jamen, så er det jo, at alle lamper, de vil lyse ens samtidig, og det kan godt gøre det en lille bit smule kedeligt. Hvis man derimod lægger den op i 112 kanaler, jamen så er det jo selvfølgelig, at det spiser en masse kanaler inden for ens univers, men til gengæld så får man noget meget federe lys. Vi kan lige prøve at starte nu her, hvor man siger, at sådan vil det se ud i 10 kanaler. Nu ligger vi godt nok lige ind i 12, så vi går ind i DMX her, og så går man herned, og så siger man DJ World. Der har jeg fundet den herovre. Det er den her. Nu ligger vi nemlig 112. Så done. Så kommer der faktisk allerede lys i den. Hvis jeg nu kører en play herinde nu her, så vil man se, at den sådan set bare står og fader op og ned på alle kanalerne ud fra chasen. Og det er jo sådan set fedt nok, at man kan bruge den som sådan en blind-effekt, men dæmper den lige ned, og så går vi lige tilbage hertil. Nu ligger den herovre. Og nu optager den jo, ja, der er jo 18 dioder, den har her. Det betyder jo faktisk, at der er 18 forskellige undermiljøer her nedad. Hvis jeg nu lukker den her, så har jeg stadigvæk min 18 her. Og så markerer jeg hele linjen. Det gjorde der. Så har jeg faktisk fat i alle 18. Hvis jeg så går og siger, at jeg vil gerne have lavet en chase her, så tager jeg en follow chase, bare lige for sjov, trækker herned, lægger det ind. Så spørger den, om jeg vil lægge dem ind i alle grupperne, altså i alle 18 individuelle LED-pærer. Så siger jeg group, og så skal vi lige have den her trukket over en gang til, som den altid gør. Så siger vi bare, at vi lægger den i en fjerdedel bitrate. Okay.
Så kan man så se, at der sker ingenting. Så kan man åbne mappen over, kigge ned i dem og bladre ned her. Så kommer den for hver enkelt. Og kan man så se, okay, nu er den været tændt, nu er den næste været tændt, den næste tændt og så videre derudad. Så jeg trykker play nu, så får man bare noget, der er meget federe, synes jeg, fordi så får man den der løbelyseffekt. Vi kan lige prøve at stoppe den igen og gå tilbage. Okay, nu kan lige sige undo her. Sådan. Så kan man så sige, at jeg vil godt have en chase, der kan lidt mere. Jeg prøver at tage den der alternating chase. Det blander det igen for hele gruppen, og vi skal lige have trukket den her over. Og vi kører bare stadigvæk på en fjerdedel. Og vi kan sige, at vi har en diagonal opsætning med 3. Og lad os så prøve at se, hvad der så sker. Så kommer det til sådan her, når man så trykker play, så får man den der løbelyseffekt fra hele armaturet, sådan ligesom pitchet opad. Der er rigtig mange fede chases derinde, blandt andet til sådan nogle LED-bars til sådan en som den her. Jeg går lige tilbage til min tidslinje igen. Vi kan lige tage en sidste bare lige for at se, hvad det gøres. Vi tager bare lige 10 runder. Og vi har igen bjælken her på de 18. Det er jo kun fordi den står åben, man kan se dem alle sammen, og så hopper den derned. Så tager vi den der hedder Multiple Pulse Chase. Lægger vi ind igen. Det er hele gruppen. Og får lige pludselig nogle andre muligheder. Vi siger, vi vil gerne have den til at være 2 eller så sammen. Nu åbner vi igen og kigger, hvad det er, den gør. Jamen, så lægger den så 2 i gang, eller 2 gange i streg, og så kører stadigvæk som løbelys derudad. Det fungerer rigtig fint. Nu har den så fået den der pulseffekt også, som der ligesom dæmmer op og dæmmer ned. Men igen, den kan man lave ud fra de her chases her. Det var egentlig bare fordi jeg synes lige den skulle med i den her video. Så vi går tilbage dertil, og så er vi tilbage ved udgangspunktet. Det var egentlig det omkring effekterne herovre, synes jeg har været dem igennem, og det er sådan basically, hvad man kan ændre på. Igen kan jeg da godt lige opsummere hernede, hvis man tager disco ball, dobbeltklikker på den. Hvad var det nu lige det var? Jamen det er jo inde omkring, hvorhen vil man have lampen skal være som udgangspunkt, når den kører efter det her lille flag, som er discoballen nede i bunden hernede. Og det kan man jo så ændre som man vil. Så på den måde kan man godt programmere sig lidt ud af at sige, at det skal køre ud i det her hjørne, eller det her hjørne. Det kunne være lamperne, de er jo stillet på en anden måde. I det festlokale, man var kommet ud til, jamen, så kunne man lynhurtigt gå ind og ændre det, og så er man kørende derfra. Så behøver man ikke at skal til at flytte stativer og ting og sager. Så kan man faktisk bare gøre det herinde. Ja, det var egentlig det om den lidt mere detaljerede gennemgang af det. I hvert fald på effekterne. Så det håber jeg giver mening, og så vil jeg bare sige tak for den her gang.